koster rigtig mange penge at opsætte sådan nogle buyorder i gebyr. Så hvis man skal ændre med 0,01 is, hvis man gør det få gange, så tror jeg, det er billigere bare at købe. Det kan godt være, at man tjener lidt mindre, men man har så heller ikke hundredvis af millioner bundet på nogle ordre, der hele tiden bliver overbudt alligevel. Så tre måneder lang tid, så lad bare de der ordre være, fordi ham, der overbyder mig, ja, det kan så være, han canceler hans ordre om måneder eller så. Eller han har fået, hvad vil have det. Der sidder en irriterende person i Amager og bare sidder og overbyder hele tiden. Alle sammen ved at sige, så gider de altså ikke. Så man kan altså ikke sidde og ændre sådan en ordre der 20 gange, for så giver man alt for meget for det. Men det kan man sidde og regne på, hvor mange gange man må, hvor højt man må byde det op, før det er billigt at bare købe det. Så jeg havde vist noget titanium salt i det der pege til 3,95. Det er enten solgt, eller så cancelet den selv. Det er 13,2 millioner titanium, det er det, jeg selv har købt. Der er en, der solgte mig en Corvette til 3.333.
Altså, jeg har været i 25 dage. Jeg har ikke skills til noget som helst rigtigt. At skibe tager flere måneder. Så ligger der 6 millioner titanium der. Hvad hedder det? Andab. Jeg glemmer, tror jeg, det der. Man kan jo sælge det her også. Men når det der går en time, så bliver man overbudt. Det er alt for dyrt at sidde og ændre med 0,01.
tager jo lang tid. Og går lang tid med inden, men folk sælger noget på Amap, så jeg godt bruger den tid. I mellemtiden kan jeg jo flyve rundt og hente billige småsatter rundt omkring. Der er også mine her, der har sat en mineskib. Der var et system lige op ad Amager med 15 fabrikker og sådan. Det hedder P eller andet Penningham eller sådan. Så tror jeg, at mineskib, det vil jeg ikke huske, fordi jeg har mange mineskib rundt omkring. Jeg kan godt have sådan en Ventura, der ligger der, for du lige kigge på. Jeg må lige kigge, når jeg kommer tilbage til Amager station, om jeg har sådan en Ventura mine. Så den, jeg tror så bare, at det er, det finder ud, skal være samme region. Det skal være den her domæneregion. Jeg tror den også der. Man kan godt risikere at blive skudt herinde alligevel også. Jeg så YouTuber, mit video ligger offentligt. Så der nogen måske synes, det var sjovt at skyde mit fragtskib og komme på video. Så jeg skulle nok købe sådan en, når jeg skal hente Sudrine Megasize, som flere hundrede millioner. Altså bare Pyrite er der 60, over 60 millioner værdi. Lasten, så skal jeg sådan et. Der er ligesom en pengetransport. Hvorfor kan jeg ikke dokke der? Jeg tror ikke, jeg har problemer, så laver så herinde. Name, number of jumps. Det er altid den dockerset på stationen. Gør den heller ikke i Gita. Det er fordi jeg har minet så mange steder. Jeg har minet Algogilde og Onpass, Saisio og noget helt tredje sted. Og Bale og sådan noget. Jeg har minet mange steder rundt. Men jeg kommer også tilbage. Jeg er bare her for at hygge mig. Jeg kommer også tilbage og miner i Bale med min gamle mine, for den er Imicus. Min Imicus.
Du ligger nu, jeg skal lige hente, der er to arbejder, der ligger et skib, jeg skal lige have fjernet den. Jeg har en hårl, jeg kan ikke huske hvilken en. Jeg gider ikke at rejse mig op nu. Og den der kryo skal kun have mineraler, man kan ikke putte skib og sådan noget i. Så jeg har en hauler der. Jeg tror det er en Itern 5, jeg kan ikke huske det. Nej, jeg tror det var en en armor hauler jeg købt. Fordi jeg synes ikke de der Itern 5 Mark 5 satellitter, sådan en tynd kløbind. Ligesom sådan en her. Bare dobbelt så langt. Ej, de der Amager skib er meget flot. De er sådan kurvet, ligesom en bilde, ligesom skjold på en bilde og skinnende. Sådan metalskinnende, metalsis, ligesom en bilde med sådan noget metal. Metal glimmer på. Nå, metalskilt hedder jeg, tror jeg. Så skal jeg også lave sådan en skibssamling på en station. Køb et af hver. Så bare kald det collection. Altså lige nu laver jeg ingen penge, jeg køber bare en masse. Jeg køber en masse, så mit penge bliver mindre og mindre. Nede på 1,5 milliarder nu. Så jeg gider så ikke at bruge en helt lang dag nu på at flyve det der titanium til Gita, det gider jeg ikke nu. Eller de næste 14 dage eller så. Men nu tager jeg noget, jeg kan tjene penge på. Så køb noget, jeg kan tjene en lille smule på, så det er ikke alle de der gebyrer og muligheder at betale. Broker fee plus, så det er penge jeg mister også. Fee ting og alt muligt. Så det er sådan en
Pirater, man kan ikke nå at klikke. Minus 1,3. Står der. Jeg kan ikke læse, hvor står. Kan man ikke klå over, okay? Jeg står der. Interferende strøm. Jeg kan ikke nå at læse det, hvad der står. Men jeg er klå over, så man kan putte på, når man er det. Man skal nok ud af det først. Så lige tage en pause nu. Og upload. Oplad mit kamera nu. Okay, klokken er 4:15. Jeg kan også lige læse det der, ikke? Nej, vi skulle lige kigge, hvad jeg havde skib og så. Jeg skal lige se, hvad jeg havde på stationen derinde. Om jeg har sådan en tur, vil jeg godt mene. Der er sådan et system med 15 fabrikker, der kan jeg ikke huske det, fordi jeg er så mange forskellige steder. Og jeg spiller også forskellige karakterer. Jeg har 4 karakterer nu. Og lige vente til den er dokket, fordi når man sidder og kigger på noget, den dokker, så lukker den hele ned. Hvem skulle fjerne de der mobildepot, fjerne dem fra radaren. Remove mobildepot. Jeg fjerner de der mobildepoter fra mit overview nu.